Charlies krimisommer. Alle hverdage fra kl. 20 hele sommeren. Kære arbejdsgiver, det er ikke blevet nemmere at sidde i din stol. Der er flere formularer, flere møder. Der er flere hensyn til arbejdsmiljø og pladsindsyn, hvis virksomheden vokser. Mærkværdigt nok vokser bunkerne på dit skrivebord også, selv i vores mere og mere papirløse verden. Vokser der overhovedet? Der er flere bestemmelser, regler og reguleringer. Der er mere af det hele. Så det sidste, du som arbejdsgiver har brug for, er mere arbejde, når du skal søge nye medarbejdere. O4 giver dig nem og hurtig adgang til kvalificerede medarbejdere. Chevrolet Spark er Danmarks mest solgte bil. Prøv vores 5-dørs Spark Beat med aircondition, elruder, 6 airbags, ESP og meget mere. Bedre udstyret bil finder du ikke til prisen. Spark Beat til kun 99.995. Du sparer 10.000. Chevrolet. Move forward. Til dig, der gerne vil have den bedste kvalitet endnu billigere. Bare spørg. For i Jysk har vi et kæmpe udvalg. Lige nu kan du få 30-50% på alle parasol og pavilloner og festtelte både fredag og lørdag. For eksempel denne markedsparasol til kun 175 kroner. Spar 50%. Eller hvad med en pavillon til 850 kroner? Du sparer 449. Vi ses i Jysk, eller køb allerede nu på jysk.dk. Velkommen til Mekonomen Direkt. Du taler med Juliane. Jeg står og skal til at på ferie med familien, og jeg har simpelthen ikke fået tjekket min bil. Hvad siger du til tirsdag? Det lyder fint. Jamen, hvis du kan være her klokken 8, så har vi en aftale. Velkommen til Mekonomen Direkt. Hos Mekonomen Autoteknik er vi altid vågne, uanset hvornår du ringer. Og du beholder naturligvis på priksgarantien på din bil, når du afleverer den på et af vores 200 autoteknikværksteder. Kontakt Mekonomen Direkt på 70 140 140 døgnet rundt. Jørgen er utrættelig i sin kamp for hæder og ære og har taget sagen i egen hånd. Og nu er turen kommet til Kips produkter. Jørgen, hvad er der nu gang i? Jamen, det er jo alles kamp mod alle i det her samfund. Man får ikke noget ud af at holde sig tilbage. Derfor har jeg sat mit navn på de nye Super Chips. Wow. Jamen, jeg bliver helt rørt, ikke? Køb de nye supergode Super Chips med alle favoritsmagene. De er rørende gode, og du støtter samtidig Jørgens retfærdige kamp for berømmelse. Se mere på kaldetjørgen.dk. Deltage i Danmarks hurtigste spurt og kæmpe dig til en vinderplacering i TV2's cykelkonkurrence i Tour de France-studiet. Spurten skydes i gang fra den 25. maj i storcenter over hele landet. Danmarks hurtigste spurt vises i samarbejde med Ekstra Bladet, Oddset, Logica og Primo. Se mere på cyklingtv2.dk. Nå, hvad laver du? Jeg ser bold. Ja. Faktisk lige. Ja. Hvad laver I? Så Paradise. Ja. Far, gider du lige? Altså, jeg fatter ikke, I ser alle de ting. Gør noget begavet. I er godt klar, at I er slaver af medierne. I griber remoten, og pludselig... Pludselig er I fanget af et eller andet tilfældigt program, og I og synes, det er helt vildt spændende. Hvad ser du? Gider du lige? Ja, Miu-C kan du se tv i alle rum uden ekstra udstyr. Få de bedste kanaler fra kun 189 om måneden. Bestil nu og få oprettelsen for 0 kroner. Miu-C. Mere ud af skærmen. Kurumaっていうのは手足の 延長線上にあるものだっていうふうに思えるような間柄。これがジンが言ったの信者なんです。車とドライバーの間にもその関係を作ろうと。なぜそうしたいかというと、思い通りに動くって楽しさなんです。
altså, jeg kører for etappesejren i dag, ikke? Ja, det er selvfølgelig svært, når man ikke er med i udbruddet, ikke? Intersport. Spar 200 kroner på et McKinley shortsæt til herre. Shorts og skjorte i funktionel dry plus kvalitet. To dele for kun 499,95. Intersport. Sport to the people. Ny madlavningsfløde fra Arla Karolines køkken. Den gode smag af fløde med kun 8% fedt. Salget er startet i D-Møbler. Du sparer op til 50% på masser af varer. For eksempel sparer du 8.616 på en Nocturne elevationsseng, eller sparer 3.332 på to stykker Levanto lænestole. I D-Møbler. Forandring fryd.